har en plan. Jeg skal bruge 600 møder om. 500 dildos, og så skal der tages nogle møder om. Oh god, man. Du var Benny eller Børge? Nej, ikke Børge, undskyld. Det er Kjeld eller Benny. Hvem vil du være? Oh shit. Hvad siger du? Vil du gerne være Kjeld? Har du så i børne derhjemme? Klammen sæk, mand. Jeg har hørt den der hedder... Nej, vi skal ikke hjem.